Au! God intro. Hej så, velkommen til den her video. I dag skal jeg lave mærksamling. Og igen sidder det samme sted her, fordi der kommer et bedst lys. Godt. Jeg skal lave en mærksamling, jeg bare har lige min mærkpose her. Jeg laver sådan 2 videoer, fordi det er 2 uger siden, jeg har lagt en video ud, så det er sådan lidt sorry. Men også derfor at sådan komme op på det igen, så laver jeg 2 videoer. Så jeg var I er glad for det, så jeg bruger min tid. Jeg har bare brugt hele den her dag på bare sådan en lille YouTube-video. Så det er sådan lidt sommerferien er snart over, så det er sådan lidt jæber. I dag skal vi lave en Mac-haul. Så det bliver mega fedt, at jeg har min Mac-pose her. Med en brækfarvet, nemlig lækkert. Okay. Vi skal bare starte. Så var noget for posen her. Det første ting er den her børste her. Prøv lige at zoome ind på den her. Det er den her børste her. Fra MAC. Ja, og det er deres 208 børste. Jepper. Og som jeg kommer lige til at sige noget her. Sorry. Den er rigtig god, og den skal faktisk også ren rigtig tit, så, og det var også min mors. Men jeg bruger den rigtig meget selv også, så det er sådan deler den sådan på en måde, så man siger, det ved jeg rigtig. Men resten var en video. Men den her deler vi sådan på en måde, så ja, jeg tænkte bare sådan, det kan godt video. Og som jeg sagde, skal den gøres meget rent. Nå ja, jeg vil lige sige noget til jer. Jeg ved ikke, med sidste video, der havde jeg sådan ligesom fået et miniaturbillede, sådan hvor jeg havde min Sephora-pose. Det er mere, fordi jeg har elket det. Så jeg bliver, hver eneste gang jeg laver en video, så får jeg mere, så ved jeg mere og mere om YouTube, så bliver bedre og bedre. Så min video bliver bedre og bedre, og det er rigtig godt. Fordi så, ved du, så bliver I gladere og gladere. Jeg ved ikke, om I bliver gladere og gladere. Men jeg bliver i hvert fald gladere og gladere. Fordi så føler jeg mig bare sådan lidt, så bliver jeg stolt af mig selv. Ej, det var sjovt. Den næste ting, jeg ved ikke hvorfor, men jeg holder den bare i den her pose, den her pap ting her, fordi jeg ved ikke, at det skal beskyttes. Og det er også, det er MAC. Det er MAC alt sammen, sige. MAC. Og jeg har brugt den ned meget. Kan I se med den her uge? Jeg har allerede brugt den halve enden. Og det er MAC's brush cleanser, altså børste renser. Den er så god. Jeg elsker den så meget. Det er bare sådan. Jeg tror, jeg har så åbnet, og så kan røre det ud her. Den er så god, og den fjerner bare med samme år, den er virkelig god. Den er virkelig dybt renser det. Den er rigtig god. Du kan selvfølgelig også bruge shampoo, olie og hvad er det med shampoo, olie og sådan noget renselsmiddel eller renseting for, og det renser nok endnu mere. Men den her er i hvert fald også god, bare sådan lige sådan, hvis man lige skal have en hurtig rense og sådan noget, som til min for eksempel concealer brush eller sådan noget. Eller den her. Den er rigtig god, og jeg elsker den rigtig meget. Nu resten er bare makeup. Nej, der er en børste her. Jeg kan også lige tage. Det er min børste. Det her er nok, jeg ved ikke om det er min yndlingsbørste, alle børster. Det her er min. Jeg elsker den. Jeg vil vælte så meget. Og det er MAC's Blend. Wow! Kan I se det her? Det var fedt, at I kunne se. Jeg ved ikke, om I kan se det, tror jeg ikke. Der er lige sådan noget hvid sky derovre, fordi den er sådan pudret. Nå. Og den er så god til at blende ind. Og det sagde jeg, det var MAC's 217 børste. Det der. Og jeg er rigtig glad for den, og den er rigtig god til at blende ind. Til, jeg ved nu, øjnene. Okay, det er mærkeligt til briller af. Øjenlåget, eller i globelinjen, og til at blende alt øjensyn sammen ud, og rigtig smuk. Og den gør det virkelig varmt. Og jeg har også brugt den som highlighter, tror jeg. Jeg ved ikke, jeg har ikke prøvet at bruge den som highlighter. Men det kan du se den også. Den er skide god, og jeg elsker den så meget. Jeg er så glad for at købe den. Det var hende der dame, hun spurgte sådan om vi skulle også, jeg købte den i New York. Hun spurgte sådan, ej, har jeg også en børste? Og jeg sådan, nej. Og så sådan, ej, min yndlingsbørste var 217 børste. Og jeg synes, skal købe den. Og jeg så den med. Og så kiggede jeg sådan på min mor. Ej, mor, skal vi have den med? Jo. Oh my god. Ej, nej. Det var nej. For mærkeligt. Okay. Nu er resten bare makeup. Jeg har sådan taget alt det kedelige. Jeg ved ikke, om det er overhovedet ikke kedeligt. Men jeg har sådan taget alt. Der er ikke makeup for det. Så resten af makeup, der har jeg 5 ting. Så ja.
Så lige sige, det er overhovedet ikke forblær mig. Jeg glemmer altid at sige det i starten, jeg glemmer altid at sige det i slut. Jeg skal altid med det hele. Det er overhovedet ikke forblær mig. De her mærketing har jeg betalt selv for. Jeg skal betale rigtig meget. Lige i dag har min faktisk lige trykket nogle penge på min konto, fordi at, jeg har lige fået de 2 nye mærketing, det der nye læbestift og nye highlighter jo. Som jeg så i min make-up samling, eller ikke make-up samling, what? I min samlede sommerhaul. Og det kostede, der skulle hun lige trække mig mange penge på min konto. Det var ikke for nice. Ja. Okay. Næste er en paint pot i farven Rubeness. I kan lige komme her. Det er en paint pot, og i farven Rubeness. I kender den sikkert godt. Det er en prolonged wear paint pot. Jepper. Og den var sådan her, og så har den virkelig sådan et smukt, gullig, rødlig bronzeskær. Jeg kan lige prøve at swatche den her. Den er rigtig cremet og sådan. Ja, den er lige den er rigtig, okay, ja, det var virkelig dårlig swatch. Men den er virkelig smuk, og hvis I skal have en paint pot, så skal I nok have Painterly eller Rubeness, synes jeg. Fordi jeg har ikke Rubeness, men jeg har set sådan en Rubeness, som er mega smuk, eller Let's Skate. Den så også helt flot. Så jæber. Næste er en øjenskygge her. Der går jeg lige ind igen. Hvorfor zoomer jeg ud, når jeg alligevel skal ind igen med det? Nå. Den er øjenskygge her. Og den er i farven Girly. Og det er vist en satin, tror jeg. Jo, en satin. Sådan. Okay. Og den er sådan virkelig beautiful. Det er så er det en lyserød brunlig lille bitte speed. Ej, ikke særlig. Selv synes jeg tror faktisk det var en mat, fordi den er meget sådan, den er overhovedet ikke, det er ikke se den her. Den er virkelig smuk. Det er bare sådan smuk basefarve sådan. Og jeg har fået komplimenter på den her øjenskygge. Og den omgår øjnene, så den faktisk, hvor skal jeg se på den henne nu? Jeg kan ikke engang se den. Der. Jeg kan se den mest. Jeg tror ikke, I kan ikke engang se den. Okay. Lige sådan der. Så den er ikke særlig pigmenteret, men jeg har fået komplimenter på den. Så det er helt vildt. Det giver bare lige sådan en rigtig fint lille skær, og jeg er rigtig glad for den. Og den er, ja, det er også en fin lille skolefarve. Næste har jeg min Soft and Gentle Mineral Skin Finish. Den er jeg mega glad for, og det er der. Soft and Gentle, den er deres highlighter. Den er mega smuk. I love this. Jeg bruger den som highlighter her, og her, og hernede, og inner corner. Ej. Sorry. Og jeg bruger den som øjenskygge, og som øjenskygge er den mega smuk. Nu er det inde på den her igen. Jeg kan se den her. Den giver lige det. Det er rigtig sådan en champagne. Brun. Jeg skal bare lige tjekke, om jeg havde allerede brugt den finger. Ej, det lød forkert. Sorry. Jeg skal ikke se den, der er det der hvidlige champagnefarve. Den er virkelig smuk. Især som øjenskygge. I love. Ej, jeg synes, jeg elsker den her. Og så er der sådan en indpakning. Den er bare so beautiful. Og så sidste ting er 2 læbestift. These 2 lipsticks. Jeg har 2 læbestift. Jeg elsker deres læbestift. Det er min yndlingsting. Max læbestift. Deres læbestift. Og der så ønsker jeg. Okay. Ej, men yndlings nok deres læbestifter. Så der kom det. Og jeg har de 2 her. Jeg har min nye, som er farven Spice It Up. Jeg sætter den heroppe. Ja, det er bare der sådan en indpakning. Og den er virkelig smuk. Ej, hvor jeg elsker den. Der er swatches inde på mine
ja, vi kommer lige igen swatch. Det er sådan der, jeg vil have på skolen, og sådan der vil jeg have det på sådan til min bedste, eller sådan noget, med rigtig sådan, jeg har sådan en rigtig flot sort kjole fra Nielsens, og den var bare perfekt, perfekt der, og den farve er rigtig sådan smuk. Prøv lige at se, hvor smuk den er. Og så bare sådan mørk, den kan jo ikke engang blive så mørk der. Den er virkelig smuk. Så jeg er virkelig glad for, at jeg købte den. Og den koster... Jeg må helt sige priserne, det kan jeg jo huske. Fordi nogle ting, jeg købte mange ting i USA, eller New York, altså USA. Og så kan jeg ikke huske priserne, for det var i dollar. Det var mit allerførste MAC-produkt. Oh my god. Nu kostymer lige det her igen. Hallo. Okay, jeg er mega mærkelig. Jeg ved det godt. Der var også en, der kommenterede, du er meget mærkelig på en god måde. Så tak for den kommentar. Jeg kan ikke huske, hvad du skrev den, men tak. Shout out til dig, fordi jeg ved godt, jeg er mærkelig på en god måde. Ej, jeg er bare rigtig mærkelig. Og det er farven. Og hvad hedder den nu? Politely Pink. Ja, og det er en luster. Og det var Spice It Up også. Den er lige, det er rigtig sådan nude. Lyserød, rigtig nude. Men så har den også den lyserøde skærm. Og det var sådan... Ups. Der smuldrede jeg lige lidt der. Den er lige der. Og den er virkelig smuk. Det er rigtig sådan nude. Altså det er sådan Yubi Lips but better. Den er bare sådan nude. Og jeg er virkelig glad for den. Oh my god, den er... Jeg brugte den... Wow. Jeg brugte den ikke så meget, som jeg gjorde dengang. Men den er rigtig flot, og det var sådan... Det er bare sådan, at jeg går tilbage til lige sådan hurtigt sådan... Bare lige sådan hurtigt til hurtigt på. Hvis jeg lige skal skynde mig eller et eller andet, så det er altid godt. Godt. Det var alt, jeg havde. Jeg havde ting. Jeg synes ikke selv, jeg har meget. Altså, i forhold til, hvad jeg har betalt for det. Oh my god. Så har jeg meget. Ej, noget af det min mor selvfølgelig også betalt for. Og så øjenskyggen kan jeg huske, jeg købte, fordi min mor lige havde fået børnepenge, og så fik jeg lige lov til at få den her. En ære skulle jeg faktisk have haft, men så sagde jeg sådan, ej, må jeg få godt for den her? Sådan, jo, det er næsten det samme, og det var bare sådan 70 kroner forskel. Men det er lige meget. Nå, men I må have det med, den har været 150, tror jeg nok. Det er lige meget. I må have det mega godt, og ja. Jeg elsker jer så meget. Oh my god, hvad har jeg lige nu? Jeg har 331 eller sådan noget subscribers. Oh my goodness. Jeg er så... Oh my god, så glemmelig. Når jeg tænker på det, så tænker jeg bare sådan... Oh my god, det er jo mange mennesker jo. Altså... Det er virkelig sindssygt. Jeg tænker sådan på de sådan på PewDiePie eller sådan noget, og bare sådan... Oh my god. 28 millioner eller sådan noget, er det ikke det? Eller milliarder? Det er millioner, sorry. Og jeg elsker en videoer. Og det var lige sådan, wow, det er jo mange personer. Altså sådan, hvis vi tog dem ind i et rum, man, altså virkelig, wow, det er jo mange. Nå, men I må have det mega godt, og ja, jeg elsker jer alle sammen. 331 mange, hvordan mange jeg nu end har. 330 et eller andet. Men I må have det mega godt, og jeg elsker jer så højt. Hej hej. Tjekker lige ud her.